Siden 2005 har Ole Hoffmann Hansen og hans partner Mohammed Rege Mamu drevet virksomheden Unicool her i Dar es Salaam i Tanzania. Er du busy? Jeg er meget busy. Ja. Unicool sælger aircondition-anlæg og store kølesystemer. I dag skal vi besøge nogle byggepladser, hvor Unicools ansatte er i fuld gang med at installere aircondition-anlæg. So what are you doing? You do adopt live there out? Og på trods af mange udfordringer, så går det godt for Unicool her i Tanzania. Ikke mindst på grund af Mohammed Rege Mamus lokalkendskab.